Mange kirker går en travl måned i møde. Således også Sankt Lukas Kirke i Aarhus. Her ankom juletræet forleden dag, og igen var det Torsten, der leverede det. Op ad trappen kom den 4,5 meter lange normannergran, skåret syd for Skanderborg ved Ejer Bagnehøj. Og her ses kirketjener Jakob Shepard Hermann med den vigtige julestjerne. Så kom træet på plads, Karen, og det indvarsler jo også en travl december. Det gør det. Vi har travlt som mus i barselsseng, vil jeg sige. For vi har jo prøveprædikener løbende. Vi skal have nummer 5 i aften. Vi er ved at få en ny præst, og han kommer jo til at se det flotte træ og se, hvor smuk Lukaskirken også er til jul. Så det er en dejlig dag, og det er dejligt, at folk møder op fra menighedsrådet, og vi griner, og vi snakker, og vi har det hyggeligt. Så det er en festdag. Nu kommer det mange her i løbet af den næste måneds tid, og forhåbentlig får meget glæde af det. Selv er jeg blevet spurgt om, det skal være noget krybbespil for nogle børneinstitutioner, så jeg ved, at både børn og familie og ældre får glæde af det juletræ. Og julen, det er jo forbundet med mange traditioner. Prinsens musikkorps er ligeledes på vej til Lukaskirken. Det er den, og det er jo også mange år efterhånden. Og det er 3 dage, og de fylder hele vores hus med instrumenter og sang og trafik, og jeg ved ikke hvad. Men det er dejligt, ja. Hvordan synes du, at det gik derinde? Det gik meget nemt. Jeg havde spidset det hjemmefra, gjort lidt af arbejdet, så det gik faktisk nemt, og de er jo flinke og venlige til at hjælpe til. Så det er dejligt. Er der noget om, at du selv kommer her juleaften? Ja, det gør vi. Vi kører ned fra Skanderborg. Vi stammer, min kone og jeg er begge to herindefra, så vi plejer at mødes herinde med nogle af børnene og sådan. Så det er en fast tradition. Men foreløbig går turen hjem til Tåning ved Skanderborg.